begyndt at sende det. Jeg vidste ikke, at jeg tænkte. Se, hvor mange kæreste. I dag er det Jannas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig jo. Med en dejlig chokolade og kager til. Smiler hun på os en glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rart og hjemme. Men så bor og fart med dejlig chokolade og kager. Det er vist alle billeder.